Se, fjenden er kommet på besøg, mand. Fjenden er sgu kommet inden for muren. Hvad er det for noget, mand? Det står lige der, mand. Og der. Som I kan se, som I kan se her, så har vi hvordan er det? Pindpil. Så er vi ved at gøre klar her. Vi skal lave en jernbane. En jernbane, der går helt over til vores iron farm, der ligger derovre. Og jeg er faktisk ved at være træt af at gå derovre hele tiden. Vi laver sådan en jernbane, der går under vandet. Whoopty. Så kig med. Og når vi laver den, så speeder vi det lige op, men nu skal vi lige have noget søvn. Hey. Så er vi sgu klar, du. Så har vi bedst lavet en metro.
Åh, skal vi prøve en tur? Jeg synes bare, vi skulle se at komme afsted. Så skal jeg lige ind over et andet mode her. Sådan der. Åbne døren der. Så kommer vi herhen. Bedst metro. Hvorfor tager vi ikke vores sti? Gå på stien. Hej, kør. Hvordan går det? For og kør for kvæg. Nå. Det var dårligt. Her. Vores metrostation. Er den ikke fed? Okay. Vi skal op i den der. Er vi op i den? Skal jeg lige trykke der. Sådan der. Og så trykker vi. Kør! Bingo, endestationen. Og der, der får... der er hjælp på mig! Hvor godt. Hvad skete der? Okay. Ikke køre din vej. Sådan der. Bum. Jernmand. Skidegod slutning. Yay. Se. Metrostation. Den er bare så fed med metrostation. Metro. Det er sgu ikke engang København, der har man. Det er Bases by også. Hahaha. Hvor fedt. Jeg tror bare, vi skal sige farvel. Kan vi ikke bare sige farvel her? Jo. Lad os sige farvel. Hej hej. Og tak fordi I så med. Hej hej.